Velkommen til. Du skal starte i skole til august, og nu får du muligheden for at se, hvordan en skole kan se ud. Det her, det er vores skole. Det er skolen på Nylandsvej. Jeg hedder Mike Braham. Jeg er skoleleder her på stedet, og jeg har ansvar for dig fra 0. til 9. Jeg hedder Rebecca, og jeg er indskolingsleder. Og det vil sige, at jeg har ansvaret for dig, fra du kommer i 0. til 1. og 2. og 3. Lad os prøve at gå ind og se, hvordan skolen faktisk ser ud. Nu er vi ved SFO'en. Lad os prøve at se, om Jesper han er herinde på kometen. Hej Jesper! Hej! Hej og velkommen til. Og hej, jeg glæder mig til at se jer. Velkommen til SFO'en. Jeg ved ikke, om I ved, hvad en SFO er, men en SFO det er sådan et sted, hvor man er efter skole. Og når man er på SFO, så har man fri. Man har fri til at være sammen med alle sine venner, og man har fri til at være med til at bestemme, hvad der skal ske. Og man har også fri til at lege det, man har lyst til. Og nu skal I høre, børn, her på SFO'en, der må man gerne have det rigtig sjovt. Og man kan have det sjovt med nogen. Måske der er nogen, der I starter, I kender. Måske nogen fra jeres børnehave. Og måske der er også en masse, I ikke kender. Men så hjælper vores søde pædagoger jer til at lære hinanden at kende. Og et af de steder, hvor vi virkelig har det skægt, det er inde på vores værksteder. Prøv at komme her, skal jeg lige se, om Ejne hun er herinde. Hej! Ej, hvor godt du kom. Jeg tænker, vil du ikke lave noget kreativt sammen med os? Vi har alt muligt. Herover der er der en masse perler. Så kan du bare lave perler. Og så kan du kan bare lige gå i skabene. Eller, det vil du spørge lige. Bare lige sådan, så man ikke laver ballade, ikke? Og hvis man går herhen, så er der bare en masse bøger, så kan man bare kigge i bøgerne. Og så kan man bare lige se, om jeg vil gerne lige lave en kat. Og så laver man bare en kat. Og så herover så er der også, prøv at se, at dem her, dem har vi også lavet. Vi lavede alt muligt. Prøv lige at se, alt det pap. Så kan man bare lige gå i det, og så kan man bare lige klistre det fast her. Så kan man lige lave et lille hus. Oh, det er helt limet fast, men det kan man med limpistolen, der hænger derovre. Men hvad har du lyst til? Du kan lave alt kreativt herinde. Nu er vi ved 0. C, og herinde skal vi ind og se, om Ditte hun kan vise os rundt. Hej Ditte, må vi komme på besøg? Ja, kom indenfor. Hej, og velkommen herinde til 0. C. Jeg hedder Ditte, og jeg er børnehaveklasseleder her på skolen. Og jeg vil gerne vise jer, hvordan der kan se ud inde i et klasselokale. Og vi starter heroppe på væggen. Der kan I se, hver dag så sætter vi dagens program op. Så kan man følge med, hvad man skal lave. Hele dagen, vi har dansk og matematik og legetime og alt muligt andet spændende. Så har vi en tavle her, der kan man se alle mulige ting. For computeren kan man sætte op på tavlen, når vi skal lave nogle opgaver og nogle lege. Og nogle gange skal vi også se nogle små film på den her tavle. Så snakker vi hver dag her om, hvad dag det er og hvad dato det er. Og måned, år og årstid, og så tæller vi, hvor mange dage vi har været i skole. Og op over den her flotte tavle, der kan I se alle bogstaverne fra alfabetet. Dem kender I nok nogen af i forvejen, og ellers så kommer I til at lære dem i skolen. Så går vi videre herover, så kan I se, at der er nogle borde med nogle flotte blomster og papegøjer. Og her står der bord 2. Der er et total her på. Og de børn, der sidder her, de sidder altså sammen med det her bord. Og så har vi alt 4 borde herinde i klassen, hvor man kan sidde i grupper sammen. Og der skal man både sidde og arbejde sammen med den, man sidder ved siden af, og sammen med alle i gruppen. Og så skal man også nogle gange arbejde alene, når man laver opgaver. Hernede i denne her ende af klassen, der har vi en bogkasse med rigtig mange gode bøger i. Og så er der den her super hyggelige sofa ved siden af. Og rigtig mange gange, når man går i 0. klasse, så sidder vi herovre. Så skal alle børnene, alle jer børn, I skal sidde hernede foran på gulvet. Og så sidder jeg heroppe i sofaen og læser historie. Så får man lov til at snakke om, hvad er der inde i bogen og ude i bogen, og hvad tror man, der sker på næste side? Herover der kan man se alle dagene og månederne og årstiderne. Og så har vi sat tallene herop i noget, der hedder talrækken.
det er også noget, man skal lære, når man går i skole. Og man skal altså også lære at lege med dem, man går i klasse med, og blive gode ven med dem. Jeg ved, I er gode til at lege nede i børnehaven, men herovre i skolen, skal man også lege. Og vi har altså nogle kasser her, og vi har også flere kasser herovre, med rigtig meget forskellig legetøj i. Og man kan også lave puslespil og spille nogle andre spil. Vi har mange ting herinde i klassen. Så får alle børn en kasse med deres bøger og mapper i, så man har styr på sine ting. Og man skal ikke have det i en tung skoletaske. Det bliver herovre i skolen. Så er man lige klar til at gå ned og hente sine ting, når vi skal lave opgaver. Så kommer vi herned for enden. Der er der flere bøger, og vi har også tusser. Og så har vi en masse ting herinde, man kan lave med klippe og klistre og hænge op, så der bliver pyntet herinde. Hernede kan vi se, at vi har en masse perler. Og nogle gange så skal vi også lave en masse perleplader. Så laver man for eksempel kaniner, når det er påske. Og så kan man lave græsker, når det bliver Halloween. Så lærer man at bruge et mønster, følge et mønster og lave en perleplade. Så har vi en håndvask her, hvor man kan vaske hænder og fylde sin drikkedunk op, når man er blevet tørstig. Til sidst så kommer vi herover, vi har køleskab, hvor jeres madpakker kommer til at være inde i. Og så heroppe, der står altså nogle flere bøger, og de her bøger, det er så nogle, I selv kommer til at prøve at læse i. Når det er lige ved at være slut med at gå i 0. så begynder man faktisk at kunne læse. Så det er også noget, man på et tidspunkt skal i 0. Det var simpelthen så hyggeligt at have jer med herinde på besøg, og jeg håber, at I glæder jer til at starte i skole til august. Vi ses. Kan I have det rigtig godt. Herude der er en af vores gårde, og det her det er den gård, som de små er i. Så finder lige Christoffer. Christoffer? Christoffer? Hej børn. Kan I godt lide at lege? Det gør vi herude. Når vi har pause, når vi har frikvarter, om eftermiddagen på SFO, så kører vi mooncars og har løbehjul, og vi leger fange, og vi leger skjul. Man kan være her sammen med alle sine venner og hygge sig. Vi glæder os til at se jer.